Organisering og ledelse spiller en viktig rolle for å få til et godt transisjonsprogram. Der findes masser af gode initiativer både i Danmark og i Norge, men de er meget lidt robuste, fordi de er bygget op på enkeltpersoner med nogen, som har et godt samarbejde, med nogen, som har lavet et lille program, som fungerer godt. Men hvis den ene eller flere af de fagpersoner holder op eller bliver sygemeldt, så rasler programmet fra hinanden. Det hjælper lite med en dedikert fagperson, som brænder for det at have en god overgang for ungdommene. Man må have et helt system, det vil sige, at sekretærer, læger, sykeplejere og alle, som skal tage sig af vores patienter, ved og kender til, hvad transitionsprogrammet indebærer. Sykehusledelsen har et tydeligt ansvar i forhold til at sikre for gode skriftlige retningslinjer og rutiner, når det gælder overførsel fra barnet til voksenavdeling. Det er helt afgørende for at ungdommene skal føle trygghet, mestring og få et godt helsetilbud. Jeg synes jo det er veldig positivt at vi har et ungdomsråd på Ahus, som kan være med og give os råd, når vi skal lage et transitionsprogram eller gøre andre ungdomsvenlige tiltak på sykehuset. At det er vigtigt at have ungdommene med på laget for at forstå, hvad som er vigtigt for dem. Ledelse og organisering har en kæmpe rolle, når det handler om transition. Så der er brug for en struktur, som gør de her systemer robuste. Det er sådan, vi bygger vores sundhedsvæsen, og det gælder faktisk også, når vi taler om unge, og når det handler om transition, at det skal være ikke personafhængigt. Der skal ligge nedskrevet papir, hvordan gør vi, og vi skal være forpligtet til at følge det her. Koordinatorfunktionen er jo lagt for, at det skal være nogle få, som kan holde i trådene både hos barn og ungdom og hos voksenafdelingene, som ungdommene skal over på. Det er både vigtigt, at det sættes af tid for den enkelte behandler, men specielt for den, som har koordinatorfunktion, så at man ivaretar kommunikationen med barneafdelingen. Det er også vigtigt, at det sættes af tid til at have jævnlige møter, så at man faktisk træffes. Det er i hvert fald en af de kriterierne, succeskriterierne, som vi oplevede som mest givende, da, og få mulighed til at mødes. Og Ungdomsrådet har jo hjulpet os til at utarbejde transitionsprogrammet, checklistene og brosjyrene, og læst igennem og givet os råd. Om vi må ændre på noget, er teksten klar, er det et språk, de kan forstå?